Thank you.
Ja, jeg er kommet videre nu, men nu er der dukket et nyt problem op. Som I kan se. Jeg ved ikke, om jeg er mere ude at skide nu, end jeg var før. Men den der... der er kraft. Edme dybt. Det var min vej, jeg byggede.